Power åbner i Fisketorvet. Derfor er jeg taget herud for at være her hele natten og vlogge oplevelsen, hvordan det er at være i kø. Og sådan da, som den allerførste. Der er no way, der ikke er kommet nogen endnu. Jeg troede, der ville komme nogen. Der er stadig 9 timer til, at Power åbner. Og er den allerførste i køen. Så jeg er den allerførste i køen overhovedet. Det er lidt mærkeligt. Jeg var helt sikker på, at der ville være nogle mennesker, men det er der ikke. Klokken den er lige nu 22 minutter. 23 minutter over 10, så der er stadig over 8,5 timer til, at Power de åbner her i Fisketorvet. Og det har jeg fået for at være den allerførste i køen. Jeg har fået 2 Snickers og en sukkerfri Red Bull og en Red Bull med sukker. Hvis jeg er rigtig, rigtig heldig, så kan det være, at jeg får noget mere senere hen. Måske. Man kan aldrig vide, men ja. Ellers er der ikke noget nyt. Jeg opdaterer senere. Er det til strøm, det der? Fedt, mand. Genialt. Så kan jeg jo godt bruge den her, mand. Klokken den er 23.00, og den første time er gået. Det er da helt vildt, som tiden bare går, når man har det sjovt, og er den absolut eneste i køen. Altså, hvad sker der for dig, mand? Det er fuldstændig absurd. Kan jeg vide, man, hvorfor det er, at jeg er her lige nu? Hvem er det, jeg skal købe en gave til? Jeg er ikke længere den eneste person, som der er i køen nu, hvilket er super skønt, fordi at man har godt nok brug for lidt selskab, når man er herude. Der er stadig 7,5 timer til, at Power åbner her i Fisketorvet. Så ja, tiden snegler sig afsted. Jeg hedder Jonas. Jeg dukkede lidt med i stop, fordi Love of the Game, der var nogle kammerater, der tog mig herud. Jeg har lige tjekket avisen for, det ved jeg ikke, 5 minutter siden, så måske på stegepander, eller så finde ud af den at være der. Du er simpelthen kommet herud for at få stegepander. På et tid skal man jo ud hjemmefra. Det her, det er altså den massive kø, der er indtil videre. Hold da helt op, vi er 5 mennesker, der er, og lige nu så er klokken midnat. Vi fortsætter på hele gåturen her, der kommer til at være fuldstændig proppet med mennesker senere hen. De andre 4 gutter, de spiser feltrationer fra militæret. Og jeg har selv været i mili, og det er faktisk undervurderet. Det er rimelig lækkert, især når man er ude i felten. Der sidder 2 mennesker der, og som man kan se, så fortsætter den usynlige kø hele vejen herned. Køen starter absolut ikke her. Køen, den starter helt dernede. Det kan godt være, at jeg kommer til at lyde meget mærkeligt at sige nogle underlige ting i den her vlog, men det er fordi klokken den er allerede klokken den er over midnat, og der er under 7 timer til, men alligevel så føles det som rigtig lang tid. Jeg er lige kommet dernede fra, og som man kan se her, så fortsætter den hele vejen rundt, forbi rulletrappen og hele vejen herhen til. Som sagt, så starter køen lige der, og så skal man altså den her vej. Vi kan lige hurtigt til det her med. Her, der betaler man. Der er 20 kasser eller sådan noget, der er blevet sat op, bare for den her kæmpe store åbningsdag i Fisketorvet af Power. Nej, den åbner bare for mig. Hvor heldig kan jeg være? 24 timer i Fisketorvet, kom nu! Her bliver folk sendt op for at stå i kø. Det kommer til at blive meget, meget koldt. Så hvis det er, at man ikke er tidlig på den, så kan man ende herude, og køen fortsætter bare heroppe på taget. Klokken den er 1, og der er 6 timer til, at Power åbner, og jeg kunne godt tænke mig at sove, men man må altså ikke sove her i Fisketorvet, så det bliver en rigtig, rigtig lang nat, det her. Kom så, Jonas! Kom så! Vi keder os så meget nu. Klokken den er 6 minutter over 1, at vi tager tid på, hvor hurtigt man kan løbe. Køen starter her, åbningsfest-skiltet. Lionel McQueen! DJ Pool. Vi har med lidt flere mennesker i køen. Jeg tror, vi er oppe på 12 stykker nu. Klokken den er 18 minutter over 1. Der er stadig 5 timer og 42 minutter til, at Power åbner. Og jeg vil lige hurtigt vise det her opslag. Prøv at se her. Bum. Der kan man altså se mig, Powers opslag, at jeg er den første, og jeg vil give en gave til min forlovede. Det er derfor, jeg er her. Og så vil jeg også købe et par AirPods Max til mig selv. Men det er klart min gave til Emilie, som der er det allervigtigste, og grund til, at jeg kommer. Klokken den er 2:15 nu, og jeg er virkelig træt. Der er stadig 4 timer til, og et kvarter. Men vi rykker altså tættere og tættere på, og det er altid noget. Jeg er kun halvvejs i forhold til, hvor lang tid der er tilbage, og da jeg kom.
klokken 10. Klokken den er 4:15, og jeg er virkelig ved at være kogt nu. Der er omkring 25-30 mennesker i kø. Jeg tror, der vil være mange flere på det her tidspunkt. Det vil jeg gerne være ærlig at sige. Jeg tror dog, at inden for halvanden times tid, så kommer der endnu flere mennesker til. I hvert fald så der er over 100 mennesker. Hvis ikke der gør det, så kommer jeg godt nok for tidligt. Men så fik jeg da trods alt fået lavet en masse vlogs her til jer. Og videoer til TikTok, Instagram osv. Så velkommen til. Tak. Klokken den er 5:30 nu. Der er begyndt at komme en del mennesker. Over 100. Stadig halvanden time til at parre åbner. Jeg er træt, men vi er ved at være der nu. Nu begynder folk at blive rykket udenfor. Der er kommet massiv kø hele vejen rundt. Parre åbner om 15 minutter. Klokken er 6:15. Jeg har snart været her i 9 timer. Endelig. Power har åbnet. Hvilke ting har jeg købt på Powers åbningsdag her i Fisketåret? Først og fremmest så har jeg købt de her AirPods Pro. Så har jeg købt den her oplader til telefonen i bilen. Så har jeg også købt et Apple TV. Så har jeg også købt et lille bitte engangskamera. Og så har jeg også købt AirPods Pro Max. Husk lige at følge kanalen. Men jeg har også købt én ting mere. Det allervigtigste, som var det, jeg kom efter. En fødselsdagsgave til min forlovede, når hun bliver 25 år her til april. Det kan jeg selvfølgelig ikke sige, hvad er, fordi at hun ser nok den her video. Tusind tak, fordi du har set med. Husk at like og subscribe. Vi ses.